Så er vi i gang med nummer 2. Altså det er YouTube. Nå, er mit. Woo! Godt. Eller ikke episode 2, men nu er vi i gang med The Passing. Hvis I ikke kender mappen, så hedder den The Passing. Den før var Death Center. Hvis I nu ikke kender mappen, det glemte jeg faktisk lige at sige. Yes, du fik en dårlig, fordi jeg tog din. Og bare lige sådan, at I ved det, det er Sebbe her. Og Stefan. Jorian. Det er Surf og Jorian, som eller altid. Jeg hedder selvfølgelig rigtig Spas, men det ved det, hvis nogen af jer har set os før. Hvis I kan lide vores videoer, så ved det. Hvis I hvis I rigtig godt kan lide de her videoer, som vi laver for eksempel nu, så vær sød og subscribe. Skal vi livestream? Ja, skal vi livestream? Det skal vi også spørge om. Skal vi livestream? Ikke nu, men... Nej, skal vi livestream? Synes I, vi skal livestream? Vi begynder at livestream. Synes I, at vi skal livestreame og lave videoer? Så hvis I ikke ved, hvad livestream er, så er det, hvor vi optager live, som I kan skrive. Og hvis I nu laver en Let's Play Minecraft, så kan I fortælle, hvis I synes, vi skal snakke om et eller andet, eller bygge et eller andet, eller mine, eller et eller andet. Det er jo ikke sådan, det er. På en måde, altså det er, hvor vi giver link for eksempel en channel. Jeg tror, der er en tank forresten. Og vi giver link til en side, og så på den side, der kan I se at spille. Sådan, hvor vi sidder og spiller lige nu. Vi skriver til vores videoer, mens vi live. Streamer. Mens vi live. Jeg kan høre en hunter, eller... Jeg kan høre noget, men jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror lige hurtigt sætter min sound til at høre. Du. Fuck hunter! Fuck. Jeg sagde der var en hunter. Ja, nu dør jeg. Nej! Jeg tager hunteren. Lord, fandt du den ninja -serie? Ja, det var i starten. Så vi siger, at vi spiller The Passing. Det har jeg sagt. Har du? Ja. Nobody survives forever. Så godt sagt. Ja. Hvor er den nu, skal hen? Altså, hvad er det virkelig henne? Hvad ved jeg ikke? Nå, her, kom. Så godt sagt. Nå, der er ikke noget her. Det er så nogle specielle baner. Og der er ingen våben. Nej, vi skal ikke den vej. Bare for sjov. Du skal lige af min mom, at jeg skal skyde bilerne så. Ja, du skal ikke skyde de biler, der i hvert fald lyser i vinduerne eller noget. Hvorfor det? Der er mig for splitteren, Jeg fik bummeren. Jeg fik splitteren. Grunden til at jeg vil have den, så jeg fik den med et sværd. Jeg ved ikke engang, om der er en achievement for det. Tager du den? Nej, jeg har ikke noget til det, Den tager mig. Og 4. Stefan, du ved godt, der går lidt tid, før den kan gøre det igen. Det er der, hvor den løber hen imod en. Måske sådan 20 sekunder eller længere. LOL! T-bag. Ja, jeg kan lide det. T-bag kan fucking klare det her. Der er en tank. Det er godt, man kan one-hit, synes jeg. Der er en tank. Lad være med at ramme bilen. Der er en tank. Det er jeg også. Hvor er det vildt. Det var mig. Jamen, det er så godt, du. Jeg hørte den. Der er også en hunter. Og en smoker. Der var smoker. Hjælp mig, jeg blev våd, hjælp mig. Og der var jockeyen. Jeg slog bare af dig. Ja, godt. Vi skal ind her. Der er stadigvæk et eller andet. Våben. Ja. Det er svil. Lol, jeg har grenade launcher. Nu bliver jeg nødt til at tage den. Der er AK og sådan noget herhen af. Jeg synes, det ligner Desert Eagle, men det er underligt, det er Magnum. Det er fordi en Desert Eagle er en Magnum. Er det? Ja. Hvorfor er begge to så med i Morro 2? En Magnum, det er også en Desert Eagle, kan man sige. Okay, Python så også en Magnum. Python, det er også en Magnum. Ja, nemlig. Alt er Magnum. Det lød forkert. Alt er Magnum. Alt er sekundomen. Jeg mener, der er nogle våben nedenunder. Der kan vi ikke komme ind. Jo, vi kan! Okay. Hvor fuck er de våben henne? Johnny, hjælp mig! De skal nok tage den af dig. Jeg dør. Du kan ikke dø af en jockey. Ja, men den løber dernede med mig. Det gør den. Fuck. Hjælp.
Shit. Jeg dør nu. Hvis jeg ikke gjorde sådan her. Der er jockeyen. Ja, hun dræbte den. Ja, Hun jeg så fik det. label, Ja, det fucker nederen. Jeg kan stadigvæk høre. I kan høre den. Den er her et eller andet sted. Tanken eller? Den der må jeg ikke skyde, vel? Fuck. Nej. Der er hunteren. Det ser godt ud. Fuck, du frag mig. Kig rundt om hjørnene. Den! Jeg kunne høre den på pisse lang tid siden. Der. Shit. Løb. Nå, men der er en zombie nu. Fuck. Ja, okay. Lol, du bliver taget af en fucking smoker eller et eller andet, gør du ikke? Nej. Jeg blev slået væk. Hjælp mig. Fuck, jeg lader mig. Fuck, den spørger mig langt. Teabag! Nå. Jeg har taget teabag her, der var. Har du egentlig et ordentligt våben? Prøv at se, de her AK. Nej, det har de ikke Har du engang. en AK? Nej, jeg har en grenade launcher. Jeg mener, de her... Der er et eller andet sted, hvor man kan få AK, jeg ved. Jeg kan bare ikke huske, hvor der er. Nej, hvad laver du? Jeg skød den ikke. Nå, du må ikke røre dem heller. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Skynd dig herhen. Er der AK? Nej, bare skynd dig herhen. Hvorfor sagde du så det der med AK? For jeg ved, der er en AK et eller andet sted her i huset. Ja. Måske. Ja, jeg kan bare ikke huske hvor. De er her et eller andet sted. En hel masse AK. Det kan også være det. Der er en sniper. Ja, for eksempel. Ja, det herinde. Der er forskellige våben hver gang. Jeg skal se hvad der er her. Ja, kom her. Molotovs! Jeg vidste, det var den her bane. Kom herind. Og bare brug lige så mange af dem her, du vil. Fuck. Der er uendelig. Hvor nice. Hvor er det nice. Okay, vent. Lad være med at hoppe ned i det dør bare. Nej, ikke flere. Sådan at vi kan komme derned. Jeg skal lige have en til den der. Hvorfor sikkerhedens skyld nu? Prøv at se min skærm. Lad være med at slå mig. Okay. Fuck, den er vild. Sådan der. Prøv at vent. Du må ikke tage den. Hvad gjorde du lige? Smid noget. Nu går de jo amok. Smukker. Nej, lad mig med at dræbe den. Det er meningen, jeg vil tage med min grenade launcher, så får jeg med 10 minutter, jeg gør det nok. Jeg må ikke skyde med bilen, mig. Du må ikke skyde hver gang jeg smider sådan en, fordi jeg prøver at få noget, hvis jeg har grenade launcher. Jeg skal... Lad være med at gå rundt om hjørnet. Frag stealer. Jeg ramte den faktisk. Nice. Okay, prøv at gå hen og tænde for musikken. Der er en wedge der. Nej, lad være med at skyde. Kom hen! Skynd dig, tænd for musikken. Herover for helvede. Tænd for musikken. Okay. Tryk i. Det er allerede tændt. Det starter witchen. Fuck. Lad være med at løbe. Du løb hen til den. Jeg dræber den. Fuck, det er jeg. Det var en af mine venner altid ved mig. Men musikken begyndte ikke, ellers er der sådan noget bryllupsmusik. Og det er irriterende, ja. Nej, det er godt. Fordi så er fordi det var... Lad du ikke mærke til, at den havde kjoler på? En kjole på. Den var lige blevet gift. Var den? Ja. Ja, det er rigtigt. Bare en zombie jo. Den var lige blevet giftet til døden. Eller så blev den infected. Nej, en blev sikkert infected. Der er et eller andet. Jeg ved du, kan du lige helbrede mig? Det gør de. Nej, det gør jeg. Coach gør det altså ikke, tror jeg. Jeg lige op en coach. De plejer altid at gøre det i hvert fald. Coach, se mig dog. Ja, tak. Nej, hvad laver han ikke? Altså så... Gør han? Ja, han gør. Du har mere brug for det end mig. Ja. Nej. Tror du virkelig, du må få det? Jeg kan give dig noget andet til gengæld.
Så hvis du næste gang du rører ned, og det skærmen helt hvid, så kan du få det. Hvordan skal vi se episoderne bliver en smule lange? Der er rifles Jeg lige FK, jeg lige. Endelig er du tilbage. Endelig er du tilbage. Skynd dig, skynd dig. Du kunne have været død for helvede. Ja, men jeg havde ikke tid. Hvorfor var jeg egentlig... Ja, det gør den af sig selv. Hvorfor var jeg ikke død? Fordi der var ikke hunter. Hold. Hvorfor har jeg ikke haft heat mig? Fordi der er safe room herovre. Hvorfor glemmer du egentlig altid at tage det med dig? Det ved jeg ikke, det er ikke... Prøv at stå stille. Det skal nok give dig. Du har optaget stadigvæk, gør du ikke? Jo, jeg spruller det bare op. Der var jeg har lige hævet dig. Din kæld. Nej! Grenade launcher. Helvede, jeg Godt, vi ses YouTube.